drømme og sommerfugle. Gurli og Gustav hjælper bedstefar Gris i haven. Wow! Sikke en flot sommerfugl. Bedstefar, hvorfor kan sommerfugle lide blomster? De får deres mad fra blomsterne. Hvordan? De har meget lange tunger. Længere end min. Oh, ja. Sommerfuglens tunge er endnu længere end din. Hun kan drikke af blomsten med den. Wow. Gurli, sommerfuglen tror, at du er en blomst. Jeg er ikke nogen blomst. Jeg er Gurli Gris. Ej, hvor hun bare flot. Jeg vil også være en sommerfugl. Gurli leger, at hun er en sommerfugl. Jeg er en lille sommerfugl. Gustav vil også være med. Gustav, det er mig, der er sommerfuglen. Du må finde på noget andet. Jeg har det. Du kan være en lille orm. Se, se, jeg er en lille sommerfugl. Nej. Gustav har ikke lyst til at være en orm. Han vil også være en sommerfugl. Gustav, da jeg var en lille grisling, synes jeg, det var sjovt at lege orm. Det er ikke så svært at lege orm. Nu skal jeg vise dig, hvordan. Først så lægger man sig ned på jorden. Og så skal man vrikke sig rundt. Jeg er en vrikkende orm. Gustav og bedstefar Gris synes, det er rigtig sjovt at lege orme. Jeg er en lille sommerfugl. Jeg er en lille sommerfugl. Se, se, jeg er en sommerfugl. Ja, Gurli, du er en rigtig flot sommerfugl. Bedstefar, Gustav, hvad laver I? Vi er vrikkende orme. Jeg vil også være en vrikkende orm. Jeg er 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 en vrikkende orm. Her kommer jeg. Jeg elsker dig. Jeg er en vrikkende orm. Det var sjovt. Hvad for et dyr kunne I så tænke jer at være nu? Det ved jeg ikke. Se, bedstefar. Der er en lille frø. Hvorfor leger I ikke, at I er frøer? Frøer er hverken så pæne som sommerfugle, eller så vrikkende som orme. Men frøer leger faktisk noget, som I godt kan lide. Leger frøer med dukkehuse. Lille fjollehoved, hvad er det bedste, du ved? At hoppe i mudder. Ja, frøer elsker at hoppe i mudder. Kom, Gustav. Vi skal lege frøer. Jeg er en lille frø. Frøen har fundet en dejlig mudderpøl, den kan lege i. Gurli og Gustav elsker at hoppe op og ned i mudder. Alle elsker at hoppe op og ned i mudder. Sommerfugle og orme kan være gode nok. Men jeg kan nu bedst lide frøer.